Så er vi lidt stive videre. Så er det ikke langt nok, synes jeg. Er det det der? Hej, hvad med? Ja. Skal jeg også løbe rundt? Hallo. Var det 2 gange rundt? Skal jeg 2 rundt? Hvad vinder I så? Nu vinder 5 kilo Jeg vinder æren, ikke også? Hun vinder en ispind. Jeg har en ispind i fryseren. Hun vinder en ispind. 5 kilo fuld. Så skal du have det andet. Det kan godt være dis, det ikke er så. Vi klapper det. Kom så. Du kan ikke følge med i det. Fart på. Kom så. Du. Hun har en dag handicap, hva'? Skal du have lidt ild? Skal du have lidt ild?